Man kan ikke bare sidde ned. Nå, vi gør det. Er der noget, vi kan fyre på? Ja, kuglerne melder os. Er det noget, du siger, Ulrik? Ej, jeg skulle nå af alligevel. Det må ikke snakke med banken om. Ej, den lugter. Frit fald, sagde han. Ja, det hopper bare ud. Ja, det er det mest naturlige. Det vil jeg bare gøre. Nå. Ja, det gør lidt noget. Ja, der kommer flere af dem, tror jeg. Nå, jeg gør det. Er I klar? Ja. For mig er der til rammen. Det er bare det, man gerne vil have fat i en eller anden. Ja, lige nøjagtigt. Ja. Ja, nu bliver det også tynd mave, så nu skal jeg gøre et eller andet. Man skal bare hoppe, siger han. Ja, sagtens sige. Nå, I kunne sgu da godt lige at slå græsset lidt. Vil du sige noget til en, inden du hopper? Jeg hælder lykke med lort. Den er jo stram allerede nu, mand. Det er jo fandme bare at gøre det, Ulrik. Så gør vi det. Går det ind, så fejrer vi det. Ja. Og hvis han hænger fast i nogen også, mand. Nej, det gør du ikke. Det var en joke. Så bliver det første gang, vi gør det en gang til. Nu er det faktisk ikke sjovt. Nu har jeg snart ikke mere optagetid. Nej, det er godt. Vi venter. Man har bare lyst til at spænde sig fast i det, men jeg kan godt følge ham i, at det er bedre at hænge i stenen. Nu er det gået for lang tid. Nej, det er sgu lidt. Du kan ikke komme af. Han kan ikke komme af. Jo, jeg kan det. Nej, han kan ikke. Nå! Nå, ja, den er her, ja. På den her. Nej, den kom ned. Nej, det var, at han skal stå op og fare nok på det der 30. Godt lidt med, at vi giver dig en skub. Det kunne være, det var bedre. Vil vi gøre det? Jo. Det tror vi gør. Nu er jeg så ud af det er en god undskyldning for at komme afsted. Du går ikke. Du må simpelthen. Hold nu kæft, så gør det. Geronimo, som man siger. Over i banken, når man går ind. Ej, det er latterligt. Nu har vi stået for længe. Du har lige snakket om telefonen dag, var det? Jo, det var. Det var det jo. Ja. Muren, som man siger. Which kind of... Så var partiet det. Bare uden land. Ja. Eller hvem at holde sig, som man siger. Ja. Nu skal du bære dig selv i armene hele vejen over. Jamen, det vil jeg sgu næsten hellere. Ja, det kan jeg også forstå. Hvis jeg styr på vægten, men samtidig det der knug, jeg er bange for jo. Min nosser, som man siger. Så gør det. Ja, det gør jeg. Ses. Ja. Du kan klikke dig af op i toppen.